hat og sving din stok, så er sagen sikker nok. Hver gang jeg ser min skat, så svinger jeg min stok og løfter min hat. Glad og fro omkring jeg går, og så snart mit øje når en yndig pigeflok, så løfter jeg. Ja. Altså vi har været ombord på det her dejlige skib, overnattet der. Vi har ikke alle sammen været med hele tiden, fordi det har jo varet 14 dage, men der har altid sådan kontinuerligt været en 3-4 folketingsmedlemmer, og vi har skiftet lidt. Jeg vil faktisk gerne have været med alle 14 dage, men tiden har jo en begrænsning, så jeg har været med her på den sidste del af turen. Hvad var grunden til, at man lige netop valgte det der med at sejle et skib? Altså nu har I sikkert haft det hyggeligt, gruppen som så, men hvad var grunden til, at man lige fik den idé? Altså der var mange grunde. Dels at se, hvordan sådan et sejlskib fungerer, og leve ombord på det, sove der om natten, lave mad i den der lille bitte kabyse, tror jeg det hedder. Den meget snævre plads, men alting er der jo. Det er jo fantastisk, og det er et vældig smukt skib. Løft din hat og sving din stok, så er sagen sikker nok. Hver gang jeg ser min skat, så svinger jeg min stok og løfter min hat. Glad og fro omkring jeg går, og så snart mit øje når en yndig pigeflok, så løfter jeg min hat og svinger min stok.